Trafikøer er jo sådan en slags kinderæg, hvor vi får løst en hel masse problemer på én gang. Vi får nogle kvarterer som det her, hvor der er rart at være. Vi får gjort noget ved den forurening, som slår alt for mange mennesker ihjel. Vi får flyttet nogle biler og dermed også noget trængsel uden for byen. Så på den måde støtter det en hel masse af de målsætninger, som vi har for København. Jeg synes ikke politisk, at der er noget problematisk eller svært i at arbejde for at gøre personbiltrafik besværlig i en by som København. Hvorfor? Fordi der er så sindssygt mange andre gode alternativer. Det er ikke et indgreb mod bilernes muligheder for at komme frem der, hvor de gerne vil frem. Det er et indgreb til at sørge for, at de kører nogle bestemte veje for at komme derfrem. At du altså ikke kan ligge og køre i bil på kryds og tværs igennem boligområdet eller den del af byen, men at hvis du skal ind til det, ja, så skal du ind ude fra en større vej, så skal du ind, og så skal du ud den samme vej. Det er altså ikke at gøre et område bilfrit, men det er at sørge for, at kun den trafik, som vi gerne vil have, beboere og folk, der skal levere noget, og håndværkere, skal kunne komme ind til alle steder i det kvarter. Det eneste sted, hvor man har gjort det systematisk i København, det er her på Nørrebro. Bilister, som kører gennem Nørrebro, de ved, prøv aldrig at skyde genvej. Du fortryder det. Og det er jo netop det, vi gerne vil opnå. For 20 år siden, så var det en motorvej af gennemkørende trafik og taxaer, der kørte crazy stærkt. Og nu med trafiksaneringen er det blevet roligere, og jeg tør at gå på gaden med mine 2 børn, uden at jeg har hjertet helt oppe i halsen. Med trafikøerne gør man det jo også mere attraktivt at bruge andre transportmidler, cykler, kollektiv trafik, delebiler eller hvad pokker det kan være, som gør, at flere mennesker vil kunne undvære at have deres egen bil, og dermed kan vi reducere bilmængden i København. Trafikøer er jo sådan set også en forholdsvis let og billig løsning. Det består hovedsageligt af, at man sætter nogle skilte op og bruger noget af vejareal til nogle grønne områder og så videre, som forbedrer kvaliteten. Det vil være oplagt at lave en trafikø i Sankt Kjelds kvarter på Østerbro. Og det vil det, fordi der er rigtig meget gennemkørende trafik i kvarteret, og der er usikre forhold med parkerede biler. Og så for eksempel på Nygårdsvej, hvor vi står nu, der er ikke nogen cykelsti, og der er rigtig mange børn, der bruger vejen som skolevej. Jamen, her i kvarteret har vi jo fået en masse grønne åndehuller, fordi vi er blevet et klimakvarter, og der er lagt stor vægt på klimasikring. Der er blandt andet Tåsinge Plads, Sankt Kjelds Plads og Bryggervangen, hvor vi har de her grønne åndehuller. Det vil vi rigtig gerne have udbredt til resten af kvarteret, og det kunne sagtens gå hånd i hånd med en trafiksanering. Vi kan hele tiden forandre og gøre tingene bedre. Og jeg synes, at vi med trafikøer og andre ting, der synes jeg faktisk, at vi får gjort byen bedre. Og mest af alt får vi skabt nogle rigtig gode flow for cyklister og fodgængere, og vi får også skabt nogle kvarterer, hvor børn kan lege på legepladsen, og institutionerne kan tage ungerne med udenfor, og hvor det ikke larmer så meget.